Hej, velkommen alle sammen til dagens episode af Garda Reacts, som er en ny segment i min kanal, HD Academy. I dag kommer jeg til at reacte til noget warfare footage, optaget af noget GoPro, dengang vores soldater var i Helmand-provinsen og kæmpede mod Taliban. Så stay tuned, følg med. Det her det kommer til at være part 2. Part 1 har jeg allerede lavet på engelsk. Den er tilgængelig over på en anden kanal. Det er War Business, så jeg lægger et link dernede, hvis I gerne vil se part 1 på engelsk. Følg med, ellers part 2 på dansk kommer her. Hånden, kan du give mig en hånd? Ja, selvfølgelig. Sådan! Højland! Så lad os høre, hvordan de bliver skudt på her. Man kan se, de er over ved sådan en compound-væg, sådan en lermur, som man ser her. Det, vores soldater gør rigtig godt faktisk, det er, at de er rigtig gode til at kommunikere, de er rigtig gode til at bevæge sig som enhed. Det er det, man også bliver trænet meget op i Livgarden, det er at bevæge sig som en enhed. Alle skal vide, hvad alle laver. Man skal ligesom bevæge sig samlet. Der er ikke et skridt, der skal tages uden bagved og foran ved næsten, de skal tages på den her bestemte retning. Bevæge sig som en enhed. De vil altså blive skudt på her. Derfor de her snaps kommer. Kom over, boys! Hva? Kom over, boys! Skal LMG her? Der er to, ikke der nu? Jo. Vi skal LMG her. Hej! Fuck, Tango Bravo! Boy, hvor er den tung ild hen? Vi skal have med op ad dem. Så basically, de er i gang med at kommunikere med hinanden. Der er ingen, der råber fejl, for eksempel. Det faktisk betyder, at man skal, reload, at man skal genlade. Når man råber fejl, det betyder, at man er ude af ammunition. Der er noget med, at de vil blive omringet. Der er en af dem, der sagde, at vi bliver omringet. Nej, det er vi ikke. Der er som om, der er meldinger omkring det, at de tror, de er, men de ved, de ikke er. Så ligesom diskuterer imod det, kan man sige, eller i hvert fald melder imod det, at de ikke er i gang med at blive omringet. Læg mærke til, at de skyder mod den generelle direktion, hvor skuddene kommer fra. Sådan er det meget i Afghanistan. Det er meget skud, det er meget langt distance skydning, føling, der kommer, og det hedder ikke kontakt på dansk, som ligesom i USA. Contact, det hedder altså føling, når man føler mod fjenden, altså når man går i skydning mod fjenden, ikke? Det er langt væk. De skyder mod den generelle direktion. Så det handler bare om at suppress fire, altså bare skyde den vej, hvor man tror, de er fra, og så lægge noget ild ned til det. De diskuterer, hvor det tunge skyt henne. Der har med her, der sidder hernede til venstre, tror jeg, han har en MG42, sådan en gammel tysk våben, som er blevet opgraderet til sådan lidt mere moderne forhold, som kan skyde tungt i hvert fald. Læg mærke til, hvordan våbnet også er. Det her, det var, jeg tror, det er tilbage i 2009, eller det er omkring 9-11, det er omkring, tror jeg, det er. Læg mærke til, at de bruger M95, L96 eller en variant af den slags, hvilket er et variant af en kanadisk våben faktisk. Læg mærke til, hvordan de bruger gamle våben, og det er også det, at vores militær ikke var så forberedt på det, for læg mærke til også deres uniformer, meget af det blandet med gammel M86, eller M84 undskyld, M84 tror jeg nok, uniform, det her meget mørkegrønne, sorte uniform, som havde i rigtig lang tid, som passer til vores miljø, men ikke til sådan desert, sådan ørken som den her. Så der var noget desert camo, der blev lavet, men der var ikke nok af det, så derfor benytter nogen sig sådan lidt mismatch af udstyr. Men det er fedt at se, hvordan de kæmper, hvordan de bruger. Der er en, der dog lægger pipen ned i sandet. Det er et no-go. Den skal helst ikke ligge ned i sandet, så får han problemer måske senere. Jeg har en fejl. Vi har 3 hernede, så bare roligt dernede. Jeg har en fejl. Har det. Jeg har olie. Højland. Jeg har det. Der er en pistol, Højland. Lidt. Der er åbning. Højland. Vi springer 20 meter til venstre. Læg mig til, hvordan han sagde hold 1. De opdeles i grupper i forskellige hold. Der i hver hold
der er typisk 2 hold for sådan en 10-mands crew. 4 af de her 10-mand, eller undskyld, der er cirka 2 hold. Der kan godt være flere, alt afhængig af, hvor mange der egentlig rykker, hvor mange der rykker over. Og så udgør det et helt kompagni faktisk, basically. Et helt kompagni, basically, i sidste ende, ikke? Læg mig til at fortælle, hold lidt, ryk 20 meter til venstre. Det er typisk en Bravo eller en sergeant, der ligesom giver den ordre om, at de skal rykke samlet set den vej. Jeg tager skud nu. Spiller. Så virker lortet fandme ikke. Kommer lige frem! Sådan! Fire. Skud. Hvor man tror, det kommer fra. Det kommer den vej! Den vej! Ja! Så laver vi rundt her! Det kommer lige derfra! Ja, så! Så basically, de fortæller hinanden, hvor er det kommer fra. Det kommer lige deroppe, hvor det kom, eller hvad hedder det, kom på væggen, drejer. Klokken 12, jeg er så meget lige glemt. Det er samme sted. Så basically, han bruger sådan basic RAM, kalder vi det. Vi kalder det for RAM. Så retning, afstand, mål. Der er også noget yderligere, som jeg ikke helt kan huske. De bruger mange akronymer i militæret. Der er noget yderligere end det, som jeg ikke lige kan huske, hvad det betyder. Men i hvert fald RAM, det var en basic. Så retning, den retning pipen peger, den retning min hånd peger, eller noget, kan man sige. Afstand, cirka 200 meter. Og så mål, så kan man se alt fra til venstre for træet, eller noget af det stil, ikke? Det er lige der. For. Ergo, kan du høre? Det er lige der, hvor de skyder nu. Hej, Ergo, der vel? Den sidder skide godt, den 40 mm. De 40 mm. Det er en mangelvare. Mens vi skyder, så prøver jeg ud. Støtter de? Ja, de støtter. Har det. Kommer derfra igen! Kommer derfra hegnet! Du har ikke et mærke, jeg kan få, vel? Du har ikke et magasin, vel? Du kun være? Det var jeg 3 tilbage, kun. Det er mit lykkemagasin. Har det. Løbemagasin. Få den, når vi kommer ind. I orden. De ligger lige over i det fucking hegn der! Har det. Åbner bare. I orden, du åbner bare. De ligger lige derude til venstre. Hej dem! Højre kan compound! De skifter compound lige over. Så basically, slutningen af videoen, de er rigtig dygtige til at kommunikere med hinanden faktisk. Rigtig gode til at fortælle hinanden, hvad der kommer til at ske, hvor er målet, hvor er folk hen, hvad gør hold 1, hvad gør hold 2, bevæger. Så basically, hvis nogen bevæger sig i en retning, så er der nogle andre, der skal støtte, specielt når man er i kamp. Og jeg kan godt lide, de presser. Det er det der med det. De presser mod fjenden. Det er ikke bare, at de falder tilbage. De presser, de ser, hvor det er henne. De skyder mod den retning, og de hele tiden kniber sig ind, hele tiden bevæger sig, organiserer, hvor de skal hen. Hele tiden kommunikation. Støt. Noget, by the way, alle skal sige, for ligesom at vide, at man er der. Og det typisk sker, når nogen er i gang med at bevæge sig, eller noget i den stil. Man kan se, at der er nogen helt ud over højre side også, man lige ser på kravle ind. Så de er generelt i den direktion af de, og de ved, hvor de skal hen af, de ved, hvor de peger hen, de ved, hvor de skyder mod hen. Meget interessant, meget spændende at se på, og se, hvordan det bevæger sig. Meget dygtigt, også bevægelse. Også i forhold til
færdigheder. Hvordan de reloader, hvordan de sigter og skyder osv. Nogle gange er der en, der har pipen ned mod jorden osv. Det skal man helst ikke have, men igen, det er adrenalinpumper. Man tænker, det er nok mindst. Sådan, mand. Det spiller. Fandme on! God by! Er vi nødt til at nå i lidt med, ellers så rammer de os fandme over? Ja, du forreste, hva'? Se, det er, han peger lidt imod ham. Lidt for meget, vil jeg sige med pipen. Man skal have lidt af pibedisciplin, for den peger lidt mod dem, ikke? Det er helst ikke til at gøre, men igen. Ikke mand. Bevægelse igen. Igen, rigtig god bevægelse. Rigtig god movement. Skyder. Peger, hvor de kommunikerer, hvor fjenden er, hvordan er beledes, hvor de selv er henne, hvordan de skal bevæge sig for at ramme den. Suppressing fire. Meget roligt også. Altså, det er ikke så meget stress, det er meget roligt. De er sådan stille og roligt, slow is smooth is fast, ikke? De er stille og roligt til rum. Meget dygtige soldater. Spændende. Men også adrenalinpumpende at se på. Det er i hvert fald første episode, hvor jeg reacter til sådan noget igen. Episode 1 er over ved min War Business. The War Business på engelsk. Så hvis I har lyst til at se den, gå derover. Ellers, det kan godt være, at jeg kommer til at lave yderligere videoer på den her måde. Det var meget. Men i hvert fald, tak, og vi ses næste gang. Peace.